Nu skal I så i gang med opgave 2 til det her virtuelle modul, hvor vi skal kigge på andre måder at skabe rum på i todimensionelle flader. Det er vigtigt lige at sige, at det centrale perspektiv er selvfølgelig meget effektfuldt, men der er altså også andre ting, der er med til at give os fornemmelsen af rum i et billede. En af dem er farveperspektiv. Hvad der forrest, det er ofte de varme farver: rød, brun, orange, gul. Midterst, der er det sådan lidt mere neutrale farver, som for eksempel grøn, og bagerst, der er det kølige, blå, violet, grå, hvid. Det kan være med til at give den her fornemmelse af rum. Så de varme farver træder ligesom frem i billedet, og kølige, de trækker tilbage. Her er et eksempel på det her med farveperspektivet. Man kan se, at det gule trækker frem i kornmarken hernede, og de blå bjerge, de skubber sig lidt tilbage. Det er et billede af Van Gogh, Wheat Field with Cypresses, fra 1889. Der er også noget andet, der er til stede her, og det er, at det også betyder noget, hvor store vi ved motivdele er, altså elementer i billedet er. Vi ved her, at både hvordan stort kornet er, og hvor stort sådan en busk er, den kender vi kender den størrelse. Og så ved vi, at bjerge, som der er om bagved, de er meget større normalt. Derfor ved vi, at de ligger langt tilbage, og der er en lang afstand her mellem den her busk, som er ret stor, den er faktisk større end bjergene, og så bjergene her bagved, der må være lang afstand her imellem. Så på den måde kan vi vide det. Det er også en måde, vi afkoder sådan noget, som hvor meget rum der er i billedet. Så er der det, der hedder gradienter. Det er, at hvis det samme motivdel, den gentages flere forskellige steder i et rum. Det kan fx være et træ i en allé, som er tæt på, og så går lægen frem ind i billedet og længere ind i rummet, og så bliver træerne mindre og mindre. Så det der er størst, det der afgør, hvad der er størst, det er, hvad der er tættest på. Den tættest på. Her er et eksempel, vi kan se det lidt på søjlerne. Vi har her, at den her søjle er størst, og de bliver ligesom mindre og mindre. Her er også lidt farve. Vi har lidt rødlig farve i front, og vi har absolut de kølige her bagi, og det er også med til at skabe lidt perspektiv. Gradienterne er nok med til at skabe mere perspektiv, end farverne er. Men det er alligevel meget godt at have den med. Her har vi lige en oversigt. Vi har altså det lineære perspektiv, så har vi også det, der hedder overlapning. Det må vi faktisk nok hellere lige gå tilbage og se, hvad det er. Overlapning, det er, at der ligesom er noget, der lapper over noget andet. Der er noget, der ligger bag ved noget andet. For eksempel kan vi se, at den her søjle overlapper dele af den her mand. Den der mand er også lidt overlappet af den søjle, så den der mand må være bag den der søjle. Det er sådan en helt fundamental måde at lave rum på. Den her søjle overlapper også det hus. Så udover at vi ved, at det hus er nok lige så stort som det her, så derfor er der noget med motivdelene, så er der altså også det her med, at der er en overlapning. Vi prøver igen. Så overlapninger, det er sådan en meget grundlæggende måde at danne rum på, og betyder meget. Så er der det her med motivdelene. Vi ved, hvor stor en busk er i forhold til et bjerg, som vi så på eksemplet. Så derfor så ved vi, at hvis bjergene og busken er lige store, så må bjergene være meget langt væk i forhold til busken. Gradienterne, det har samme motiv, der gentages flere gange. Og så bliver det mindre og mindre, jo længere ind der i billedet. Farveperspektiv, de varme forrest, lidt neutralt i midten, og så bagerst er de kølige. Skygger er også med til at skabe rum. Lad os se på det. Man kan se på folks krop, vil det være med til at give en fornemmelse af, at den er rummelig, sådan en klædedragt her. Slagskygger, det er sådan, der ligger hernede, de er også med til at skabe rum, fordi man så kan se, hvordan det er, specielt hvis de går ind i rummet. Så er der en anden form for rumeffekt, det er det her med, om det er op eller ned, det vil sige, om det ses ned fra en frøs højde, så er det frøperspektiv, eller det ses fra en fugl. Det er lidt en anden ting omkring rum, men det er stadig noget med til at definere, hvordan rummet opfattes. Det I skal lave nu, det er, at I skal kigge på det billede, der hedder Skolen i Athen, som er malet af en kendt renæssancemaler, Raphael. Tænk på Turtlesene, og de har alle sammen navne efter kendte renæssancekunstnere. Kunstnere blev kendt i den her periode og var ikke bare anonyme. Raphael var en af de kendte, han har lavet det Skolen i Athen, som er et vægmaleri, det Sixtinske kapel i Rom. Som er en del af Vatikanet, altså pavens stat. Først skal I lave det, der hedder en formanalyse. Det er det, vi har kigget på det sidste, hvor vi kigger på rumlige effekter. Hvad for nogle rumlige effekter er der? Raphaels billede. Brug listen, som var lige før her, og kig dem alle sammen igennem. Find så mange du kan. Og husk også at indtegne perspektivlinjer.
Så skal du lave en betydningsanalyse, nærmere bestemt den ikonografiske, vi har arbejdet med engang, i forhold til middelalderen. Du skal gå på nettet, og så skal du finde ud af, hvem de centrale personer er i billedet, for det er nogle bestemte personer. Og så skal du finde ud, om der er andre bud på, hvad billedet forestiller. Og det billedet hedder altså det her, det burde være nemt nok at finde noget på. Og så skal det er billedet det her, bare lige for at se det igen. Jeg har set det en enkelt gang. Så lidt praktisk om, hvor du finder opgaven. Du finder det her billede i den afleveringsmappe, der hedder virtuel modul opgave 2. Så henter du billedet. Så svarer du på opgave A og B ved at skrive det ind. Altså markere. For eksempel kan man sige her. Markere, hvem er det her. Så tager du en ring om ham, og så skriver du, hvem det er. Hvem er det her, så laver du en ring om ham. Hvis I ikke kan finde ud af, hvem de nøjagtige, der lige netop har de forskellige roller, så må I skrive det herude siden, at de i hvert fald er med, de personer. I skal også markere, hvordan er det lineære perspektiv brugt her, hvor bliver der brugt de forskellige typer af andre former for dybdeeffekter. Så skriv det ind i dokumentet både med tekst og med at tegne ringe omkring det og sådan noget, så det ligesom bliver forklaret bedst muligt. I burde kunne forstå Explain Everything ifølge Rasmus, så det går ud fra, I kan. Ellers så må I uploade et dokument ved siden af, hvor I forklarer tingene, og hvor det er hen i billederne. Så I skal uploade det her billede igen med jeres noter på, og eventuelt dokument også, som gruppeaflevering. Og husk i den der afleveringsmappe, som I også fandt billedet i, og husk lige det der med at få alle gruppemedlemmer med på gruppen. Ja.